Ja, tak. Eva. Nu skal det handle om en helt ny ting, der lige er kommet på markedet. Det er nemlig sådan, at i lørdags der stod 300.000 amerikanere i kø for at få fingre i den såkaldte iPad. Godmorgen og velkommen, David Guldager. Godmorgen. Du var jo også en af de her 300.000, der var ude for at få fingre i det her. Nogle måske kalde det en tingest. Det er jo en iPad. Ja. Hvad er det egentlig taget for noget? Fordi det er jo hverken en computer eller en telefon. Eller... Nej, men som Eva også lige kiggede noget skeptisk over på, er den ikke lidt, for stor, er den ikke lidt for vokset? Og det er altså bare en forvokset iPod med de funktioner, der er noget i den. Altså, det er det samme styreform, vi kender. Det er den samme, stort set det samme design. Og så kan den næsten også det samme. Så har den selvfølgelig nogle ekstra funktioner, som blandt andet en avis, hvor du kan læse dagens avis. Det er den New York Times, der er desværre ikke nogen danske i øjeblikket. Men og der er også, hvad jeg synes er rigtig, rigtig lækkert, det er bøgerne. Hvor den kommer med sådan en applikation, som er ganske gratis, der hedder iBook. Hvor jamen, du kan se det her. Jeg har for eksempel købt Shutter Island på bog. Og det er simpelthen bare... Skal jeg simpelthen til at sidde og læse bøger? Så skal du til at læse bøger. Okay. Og det gør også meget godt. Men du siger jo selv, det er jo noget af det samme som en iPod. Ja. Hvorfor skal ja. Jeg så have en iPad? Jamen, det er sådan lidt, hvorfor skal du have den, ja? Fordi det skaber et behov, som vi egentlig ikke har brug for. Altså, som jeg også har sagt før, så er det en blanding mellem et computer og en mobiltelefon. Men du skal skabe det her behov, hvor du pludselig siger, jamen, jeg gider ikke tænde min computer op for eksempel at tjekke min mail, eller jeg gider ikke at tænde den op for at gå på nettet. Og så har du den her, som ligger lige mellem, hvor du også kan få avisen med, du kan også få dine bøger med, du kan få al din musik med og film osv. Så den ligger sådan lige mellem der, hvor man skal sige, jamen, der er et nyt behov, det har jeg ikke tænkt på, jeg havde før. Men det har jeg da! Og jeg skal bare lige se et klip fra i lørdags, for det var fuldstændig vildt i lørdags. Det må man sige. Det var helt ekstremt, hvordan folk gik amok i foran Apple Store på Fifth Avenue i New York. Og den måde, at der var... Nu kunne jeg se, at lyden forsvandt sidste gang, at jeg stod lidt ude for hele det her virvar af folk. Og så kommer der en kvinde hen til mig, som ikke helt se, hvad der foregik. Hvad sker der? Hvad er det for en berømthed, der kommer ud derfra? Men skal vi ikke se klippet? Jo, endelig. Hvis vi kan. Jeg gider simpelthen ikke stå og vente så lang tid. Ikke vi lige kan liste os indenfor. Excuse me, it's okay if I squeeze in here. I have to okay. Thanks. Det er her, du gav. Yes! 4 styks. Ses, det er for vildt. Jamen, jeg kan godt forstå, at hun tror, det er en berømthed. Altså, du squeezer simpelthen lige ind i køen der foran de andre. Jeg blev ikke særlig populær, det vil jeg sige. Men der var ikke nogen, der sagde noget rigtigt, så. Men du vælger så at købe 4, tror jeg faktisk, du har købt 5. Ja, men det er rigtigt. Man må sige, den er ikke kommet til Danmark endnu. Og der går lige et stykke tid, før vi ser den i Danmark. Så jeg kunne sige, du havde mulighederne, og de lå der i butikken, og jeg kunne ikke levere. Hvad er det, Apple kan, som gør, at 300.000 mennesker, det er altså rigtig mange, ja, synes jeg, ja, skal bare have fingre i det? De slet ikke ved, hvad er. De har ikke et behov for at få den. Nej, jamen, det er et Apple-produkt. Og Apple har et eller andet for folk, at de tænker, at det her, det er dem. Altså, de identificerer sig meget med Apple, og det design og det brand, det ligesom giver dem image. Og det er ligesom, det har Apple gjort rigtig, rigtig godt, som så skabt. Jamen, både iPhone, iPod og MacBook, og nu også en iPad. At man gerne vil have det, fordi det ligesom udstrøver lidt, ja, lidt coolness inden for teknikbranchen. Nu er min kone på arbejde, så jeg skal lige have et tip, fordi jeg har dem jo også haft lidt lure på den der, ikke? Jo. Jeg har ikke rigtig argumenter i orden til, hvorfor jeg skal købe den. Altså, den vil jo koste tæt ved 6.000 kroner, når den kommer på det danske marked om en halvanden måneds tid. Hvad for nogle argumenter kan jeg bruge? Jamen, jeg vil sige, det er lidt svært. Altså, du kan bruge det ene og sige, jeg skal bare have den, men en af dem er, at den kan blandt andet bruges som en... Skal jeg se, det ved jeg ikke, hvad er her. Med sådan en spilleskærm. Ja, lige præcis. Ja. En, der kan stå op, og så kan du se alle billederne, alle dagens fine billeder. Jeg har brug for bedre argumenter end det, vil jeg sige. Du kan også godt... Altså, jeg skal jo ikke overbevise dig, det skal du selv gøre, men altså, den er også for din kone, hvis hun godt kan lide at gå på Facebook eller gå og tjekke det ind. Altså, hun behøver jo sikkert at sidde med en kæmpe computer i skødet. Hun kan sidde med sådan en her og forstyrre det hele og se hele nettet. Det er en af tingene også. Ved du hvad? David, tak fordi du kom og demonstrerede det. Nu skal vi have noget musik.